Nu er vi ved at være tilbage, ligesom da vi var over hos jer i maj, hvor Dina bare stod ved siden af og glødede. Kom nu, mor. Ja. Annelise. Ej, ko. Må jeg ikke hive det sidste hæs af? Hun skal lige have lov til at holde dem vand. Jamen, så er der lidt spiseligt herinde. Jo, tak. Kaffe og te og lidt fransk. Jeg har fandme lidt ro på dem der.